Mae Circus Arena yn edrych ymlaen o Weleti yn fona. Beth yw'n ffyrdysio? Gleda mae tesi e rhyb. Tona. No, mae'r tŵhar. Los veo en ojos. Jeg er så spændt på at komme til Jylland. Vi glæder os sindssygt meget. Vi har fået lavet verdens bedste Sirius-forestilling. Så jeg skal komme, I skal nogle popcorn, jeg skal det tilbage. Og så skal vi ej og sige nok sørge for, at det bliver en fantastisk oplevelse. Vi ses, Jylland! Halløjsa, vi glæder os til at se jer i hele landet rundt. Henning. Henning. Vi ser uns in Bornholm. Hasta próxima. Tenemos muchas ganas de estar con vosotros en Henning, ¿ok? Мы рады будем видеть вас в следующем городе, который называется Fyn. Muchas gracias por habernos acompañado hasta ahora y nos vemos en Seby. Hej alle sammen, vi glæder os helt vildt meget til at spille forestillingen i Humlebæk, som jo er den by, hvor jeg har gået i skole i hele min barndom. Jeg håber, vi ses i Humlebæk. Venim acum Danemarca!